Hej og velkommen. I dag der kommer min ven Jøden forbi, og vi skal have nogle fede samtaler og forhåbentlig besvare nogle gode spørgsmål. Men allerede skal vi lave en pissefed tatovering her i stolen med Boy Tattoo. Det er mig. Dag Michael. Hvad så? Back boy for life. Altid. Fedt, du gerne være med. Hey. Kom indenfor. Hvad er de vigtigste tatoveringer, du har? Altså, det er her svært at vælge den vigtigste, fordi så frasorterer man jo også lidt, men... myren her fik jeg lavet, hvor jeg var i Sydamerika og skulle prøve et ayahuasca-ritual og et bullet ant-ritual. Og det her, det er en tegning, man får lavet med frugtfarve, som jeg så fik trukket op bagefter. Normalt så forsvinder frugtfarven efter en uge. Den her, den bliver vist hængende for life. Fucking prins Henrik. Da vi blev nødt til at lægge prinsegemalen i kisten, så elskede alle ham lige pludselig. Jeg fik den, mens homie han stadig ikke var i live. Support den kongelige. Jeg er jo æresmedlem af Puk Klub Mors. Det skal man altid repræsentere. Og jeg har lovet min mutter, at jeg ikke forlader dem her. Og forlader dem her. Det er også en del af historien. So fresh and so clean. Måske et traditionelt motiv. Det er ikke en båd, jeg går efter, men... Nej. Jamen altså, jeg synes, det kunne være fedt, altså med det område, fordi at hvis det skal være noget, sådan, der, hvor det også lidt gengiver, hvad jeg laver, men det ikke skal være altså, spidstænder og flække ud, så kunne vi måske godt prøve at lave sådan lidt mere sådan traditionel hanya-maske, i min stil. Jeg gad godt lige præcis en maske, fordi et ansigt, ja, tænker jeg, kunne være skide godt til knæet. Det synes jeg, vi skal lave. Jeg er ikke russisk gangster nok til at have sådan en stjerne. Nej, på knæet. Nej, og jeg er heller ikke vild nok til at lave. Det er jo så nemt. Det er fucking god måde at mødes der. Ja, det gør vi ikke. Hvad kan du ikke? Det kan jeg heller ikke godt, så gør vi ikke det. Jeg sagde inden Michael han kom der, at jeg håber ikke, han vil have noget med farve. Jeg håber ikke noget, han vil have med mange streger. Og så sagde han, at det kunne være voldeligt fedt med at få noget traditionelt i farve. Og så sagde jeg, så rockstjerne som jeg er, jamen, så er det jo godt, at jeg er verdens bedste tatoverer, så det skal du bare få. Det skal da ikke være det. Så jeg er i gang med at lave en traditionel japansk maske med spidstænder, fordi at man skal have spidstænder, når man bliver tatoveret af mig, og skal man ikke få noget. Det er klart jo. Man skal ikke lytte til ham, når han siger, at han er verdens bedste tatoverer, men 100.000 følgere. Det er, altså, 100.000 fluer kan jeg heller ikke tage fejl på en pizza, så jeg regner med, at... Jeg er sikker på, at den kommer til at gøre fucking rock og naller. Fuck yeah. Nå, men alt er klar nu, og den er sådan godkendt, at jeg har kunnet lyve nok for ham der, til at det her, det tør han godt. Så vi skal egentlig bare lave seje tatoveringer nu. Og så skal vi bare lave en eller anden sej hængemaske. Det gør allerede ondt. Ja, hvad var den første tatovering, du fik lavet? Den første, jeg fik lavet, det er det svin, der sidder her. Virkelig, jeg synes, den har holdt farven ret godt. Yeah. Jeg lavede en plade i 2007, der hedder Monkey Juice. Og Charlotte Monster, min daværende kæreste, hun sagde, om jeg ikke snart skulle have lavet sådan en. Og så 2. maj, der tog vi sgu ned i shoppen og fik lavet sådan en abe, der har et glas juice. Ergo Monkey Juice. Mm. Og det gjorde ikke så ondt, fordi dengang var jeg fuld af adrenalin. Det, jeg vil mere sige, det er sådan noget, når du når til 10-15. tatovering. Ja, så er det bare blevet ligegyldigt det hele, godt. Den værste, det er sådan en af dem, som der faktisk også sådan står mit hjerte nærest, men, men her på siden, tror vi har filmet den tidligere, der har jeg en AGF-tatovering. Og min makker Christian, som der for eksempel har lavet den her Pluto, så der er ikke sådan en tvivl om, at han har fucking styr på sit shit. Du var faktisk op på Nordic Ink, der kom der sådan et TV2-filmhold, og man ikke lige skulle smække noget på mig. Og sådan, jo, jeg skal have et AGF-logo. Og den skider ikke, han holder jo ikke med AGF, så han sagde sådan, hey, jeg har lavet den sådan der. Men der var også lidt snaps involveret der, for jeg tror, at hvis jeg havde været helt ædru, så havde jeg sagt sådan, hey, AGF-logoet, det er altså med flotte runde. Det er, sådan, det er meget rundt i det. Og i stedet for, så fik jeg sådan et, der bare lignede, jamen, altså, det ligner fucking savværk, det her. Og bare det med at lave en AGF-tatovering i rødt, sådan dude, altså vidt i lige. Det er blåt og hvidt, det der, og så er rød, det er vores udebanetrøje, så det er som om, det er lidt en udebanetatovering, jeg har der. Ja. Fuck, det er godt her. Det er godt. Jamen, det er fordi, du ikke har smurt det hele her med det. Det er godt. Det skal gå naller nogle gange. Da jeg voksede op med teenage-drømmen nede på værelset der, når jeg ikke så porno, så jeg jo Zulu. Hold kæft, hvor var det altså bare et godt stykke tv-program. Hvad fanden var det hed? Det hed
Zulu Kvægræs. Zulu Kvægræs. Ja. Det var så sjovt. Det var meget federe at være cowboy end at være djævleræs. Men djævleræs var én dag. Men det her, det var altså 3 uger, vi var afsted. Det andet, det er sådan en oplevelse for life. Ja, da du var i det der solo-program, ikke? Der har jeg jo rendt rundt der. Hvad for en af dem? Det var med, hvad hedder det, Carsten Gren. Og så var vi i varme lande. I varme lande der, og du har også prøvet at tage overrasker og sådan noget, ikke? Ja. Hvad er det vildeste, du har prøvet at tage? Det behøver ikke være i programmet. Jeg er faktisk rigtig spider, så jeg vil sige, det vildeste, jeg har prøvet at tage, det er ayahuasca og svampe. Altså, jeg synes, det var meget det samme, men ayahuasca-oplevelsen med et kamera på, hvor du blev afbrudt af en kameramand eller en tilrettelægger, der skulle stille dig spørgsmål, det gjorde, at man ligesom hele tiden blev hævet op af brønden og fik lov til at se dagslys, og ikke rigtig fik lov til at være der. Du fik ikke lov til at nyde sådan hele trip-oplevelsen? Men jeg vil sige, det er at æde svampe. Jeg har aldrig prøvet sådan noget, man skal sniffe, og jeg har aldrig prøvet at tage piller. Så på den måde, der er jeg sådan meget... Og fordi, jeg ved godt, altså første gang, jeg prøvede at ryge weed, der var sådan, fuck, det er fedt. Det her, det kommer til at blive en god ven. Ja, det var ikke sidste gang. Og det samme har jeg også haft det med booze og sådan noget, så jeg er sådan en, der meget er tilbøjelig til at gentage en succes. Mm. Og så også, altså jeg tror sgu lidt, at... Jamen, der må have været et eller andet, der tabte mig i gryden som lille. Så jeg har lidt som sådan en Obelix, at jeg er sgu damp nok. Det kan selvfølgelig godt være, at det vil virke ligesom Ritalin og få mig til at falde ned nogle gange. Men jeg har ikke prøvet alt det der festmedicin. Og jeg har stadigvæk festet sammen med de andre folk. Altså, jeg kan sgu godt holde mig vågen til klokken sent på aftenen. Men heldigvis kan jeg også finde ud af at gå i sengen. Ja, du kan godt finde ud af at falde i søvn bagefter. Nej, jeg vil sige, det må sgu være... ayahuascaen gad jeg vildt godt, at jeg havde prøvet, uforstyrret. Ja. På den måde så er kameraet ikke altid lige det fedeste, fordi så det, man føler ligesom, at man skal være social med kameraet og tale med det. Jeg vil sige, nogle gode mexikanersvampe, der fik mig til at se lidt dobbelt. Ud af med din tv-oplevelse, du prøvede, du har også prøvet med Zulu Kvægræs og sådan noget der. Hvad er det der den fedeste oplevelse sådan generelt? Det er jo svært at sige, der er mange oplevelser. Jamen, der er simpelthen så mange. Altså jeg vil sige, når alt kommer til alt, så må det være det rejseprogram med Carsten Gren. Altså, det var bare fedt. Jamen, altså det der med, at vi kunne komme ud i... Altså vi var ude ved en indfødt stamme i Papua Ny Guinea, og de havde... Altså, de havde ikke oplevet civilisationen, eller det vi kalder civilisationen. De havde ikke oplevet vores civilisation før for 30 år siden. Og der spiste de missionærer, der kom ud til dem. Det jeg voksede op med, det var jo, hvad jeg vil sige var rigtig hiphop. Det var det hiphop, du lavede dengang, altså tilbage i nullerne og op efter sådan noget. Håber du på, at det laver et comeback på et tidspunkt, eller? Ej, det er skidesvært at sige det der, fordi det værste, jeg kunne forestille mig for alle musiksangere, det ville være sådan noget... At nu er det peaked. Altså hvis man siger sådan noget, det bliver aldrig bedre end den første Wu-Tang-plade. Og jeg synes ikke, det bliver bedre for mig end Redman-pladerne. Det er sådan det bedste, det han lavede i gamle dage. Men jeg synes da, det ville være det mest sørgelige for hiphop, hvis det blev ved med at lyde, som det gjorde engang. Så altså man kan sige, for mig, så længe jeg får lov til at sætte musik på derhjemme, så bliver det stadigvæk spillet, fordi det er det, jeg hører. Men jeg håber lige så meget, at det udvikler sig. Men hvis alle de en dag blev enige om, at nu går vi ind på Spotify og henter jødens nuller-rap, så skal I da gøre det. Det ville da være en løgn ikke at kunne lide det, eller ikke at synes, det ville være fedt. Men det er ikke noget, jeg hverken håber eller tror på. Altså, jeg tror, at tingene de skal hele tiden udvikle sig. Yeah. Så jo, det real i mig vil være, at jeg siger, det håber jeg på, men det gør jeg egentlig ikke. Michael, da jeg mødte dig, der havde du altså langt hår, simpelthen meget langt hår, og du havde, altså, der var krøller i og sådan noget. Og der er faktisk en, der har skrevet ind til, hvorfor du droppede at have langt hår. Men så tog jeg til min homie Kim til hans 40-års fødselsdag. På et tidspunkt, der var jeg gået kold. Og da jeg vågnede dagen efter, så havde jeg ikke min charmelok. Så havde de klippet den af? Så havde de simpelthen klippet den af mig. De fucking assholes. Så grunden til, at jeg ikke har langt hår længere, det er, at jeg tog til 40-års fødselsdag hos Kim.
Så det blev besluttet for dig simpelthen? Det blev simpelthen det var beslutningen, der blev truffet på det var plenum. Det var demokratiet, der skinnede igennem der. Nå, Michael, vi nærmer os faktisk snart vejs ende. Nu skal jeg lige have lagt det hvide i. Det tager mig cirka en 10 minutters penge at lave, ikke også? Og nu har jeg stillet dig spørgsmål hele dagen, og jeg har også bare banket de knæ fuldstændig i smadret og gjort dig helt utilpas. Så jeg tænkte på, du kan jo lige bruge de næste 10 minutter, så kan du finde ud af, om der er noget, du vil spørge mig om, så jeg kan sidde og blive helt utilpas og sidde og kommentere. Jamen, det kan jeg sikkert godt finde ud af. Lad os da prøve, hvad? Så er der også noget at lave. Hvis der er nogen, der bestiller tid ved dig, og de så siger, men de vil gerne, kan du garantere, at du kommer til at sidde i bar mave? Og det er 100. Vil du så være lidt mere, vil du synes, du var lidt mere underligt, at de bad om det? Nej, det vil jeg ikke synes, fordi det har jeg jo, jeg har jo op til flere gange prøvet, at hvis jeg lægger en story op på min Instagram-profil, at hvis jeg har haft en trøje på, jeg har haft et eller andet der dækket mig til, eller da jeg begyndte at lave YouTube, at da jeg var på Island, der havde jeg jo tøj på. Det kunne folk ikke lide. Det var mærkeligt. Så nej, jeg garanterer for, at hvis du bestiller en tid hos mig, så sidder jeg bare overfor. Jeg er ved at snart at kaste håndklæde i ringen. Det behøver du ikke, for jeg er færdig. Er du færdig? Ja! Yeah. Motherfucker! Men så må mit sidste spørgsmål være, er du sikker? Ja, jeg er sikker. Fordi der ved man godt, at det kommer tatoveren altid. Ja, jeg er sikker. Jeg er færdig. Fuck, mand. Kræftet med en bad boy, det her. Jamen, så kan jeg så sige på en anden måde, synes du, det ligner de der billeder på Instagram? Der mangler noget sort her rundt om, ja. Du er meget god til at sætte den ind i rammen. Nej, vi går ud og tager billede foran en sort skærm. For satan da. Men det ser sindssygt godt ud, det her. Og så kan man så sige, hver gang du lige sprayer det der heksemælk nedover. Ja. Så ser det endnu bedre ud. Og så ser det fucking shiny ud, og det gør ja. Pisse naller. Det er det. Sådan her, det er bare sådan her tatoveringer skal se ud altid. Så nu anbefaler du, at jeg skal ud og dyrke noget Muay Thai lige nu, eller? Ja, det styrer du jo selv jo. Du kan også have en kat og knuppe den mod det, men du kan lige starte med at gå hen til spejlet og se, om det er en, du gider beholde. Ellers så har du en fil. Fuck, den er bad. Kæft, den er cool. Fedt. Og så igen det der, jeg sagde før med, og kæft hvor er det cool med det her lukkede arbejde. Ja. De der tænder der. Yeah. Jamen, så har I jo fået lov til at se, hvad unge boy, han går og laver med sømpistolen. Men hvis du har lyst til at tjekke noget mere jøden, så find din favorit streamingtjeneste. Og under jøden, der skal du da høre den nye plade, der hedder Yahudi. Vi tager på tur. Det bliver nok først i slutningen af sommeren, sådan noget august-september. Gå ind på din favorit billetlue og få et par billetter der. Og ellers, så længe der er Superliga, så laver jeg min podcast med Hanno Hansen og Dan Raklin. Fuck Brøndby. Fuck FCK, det hedder den ikke. Den hedder en FCK-fan, en Brøndby-fan og en AGF-fan går ind på en bar. Lige nu gør det ondt. Danmark er heldigvis ved at åbne, så jeg går ned og drikker smerten væk. Jeg skal nemlig på bar. Tak for i dag. Tusind tak. Det var dejligt, du gad at være med. Hey. Fornøjelse. Jamen, hvad skal jeg passe på? Det er meget fedt, og nu kommer det.